6 gange om ugen. Jeg træner også rigtig meget. Jeg begynder i hvert fald på mandag. Jeg læser jura på Aarhus Universitet, og jeg er færdig her til sommer. Så skal jeg ud og finde noget arbejde. Hvilken størrelse må hun bruge i BH? Hvor er han dog bare god til at lytte. Han er garanteret en fyr i sengen. Skal jeg dele regningen? Tag nu den regning. Nej, jeg betaler. Du er nok en gentleman. Fuck, nu er jeg ikke ud til mad resten af måneden. Er du med mig hjem?